Hej, hey, hey, hey alle sammen. Det er den her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit inde fra en chance. Oh yeah, baby. Sidste gang, der brokkede jeg mig lidt over den der larmende bjørn. Og spurgte, hvem kunne det dog være, der havde en larmende bjørn? Og det kunne da ikke være rigtigt, at der skulle være en larmende bjørn her. Ved siden af Saki og mit hus. Hvem kunne dog finde på det? Og det var Saki. Ja, selvfølgelig er det ham. Han elsker åbenbart sådan nogle larmende dyr. Og nu har han så gar. Skal I bare se, hvad han har gjort? Men ja, det ved I jo nok allerede. Nu skal jeg bare se. Sådan, sådan, så har jeg lavet en kæmpe indregning til den, så nu kan den stå heroppe og brøle og larme hele dagen lang. Jamen altså, jeg ved ikke, hvad han har tænkt på ham, Saki. Kunne han ikke have placeret det over i et af de andres hus? Jamen <laughs> altså. Ja, ja, den er god, Saki. Men, en ting, jeg fik at vide, det var, at der var kommet post til mig. Så jeg tjekkede min postkast, hvilket vi ikke kan gøre lige nu. Jo, det kan vi godt. Der var sådan et brev her. Et ændreletter, som er sendt fra Terins. Det er jo egentlig nørderne og at man på en chance, at der sender de her. Men når man får sådan et brev, så er det fordi, at de sender en ny mission til en. Mm -hmm. Og øhm, jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Jeg har ventet med at kigge på det, til at øh, I kunne være med til at se det. Så skal vi ikke bare kigge på det? Hvis jeg højreklikker gang så kommer den... Ja, så er der sådan en bog herinde. Lad os prøve at se. Godt. Blasphemi. Så også lige, vi går inden for at det. Fordi hvis jeg står og læser herude, så kan det godt være, at, at jeg bliver sprunget i luften. Eller et eller andet. I don't know. Lad os se. Blasfemi. Denne quest skal løses i fællesskab af den mandige el og Psycho. Mhm. Mm Der står Willow, Wisp og Wanda popper op ud af den tynde luft. De ser vredt Hvor våger I at vandre ædren? I ser lidt forvirret ud. Øh, nu skal I ikke spille dumme. Okay, det virker som om vi skal læse den her sammen med Psycho Der er godt nok meget tekst her, hold da op Men skal vi ikke bare gå sådan hurtigt igennem det alligevel Og så se hvad det går på I har bygget portaler, Den samme årsag til at landet Vremler med creeper, zombier, skeletter og hekse Vi lukkede hullet til den sidste netherportal for århundrede 100 siden Og kæmper stadig med at bringe mob bestanden til et nulpunkt Og så kommer I her og bygger talrige portaler Himlen formørkes over jer, og fejernes venlige lys brænder et øjeblik med vreden fra helvedes flammer. Er I klar over, hvad I har gjort? okay. Himlen bliver normal igen, og det venlige lys vender tilbage. Vi forstår godt, hvorfor I skal bruge en adgang til nætter. Der er ting, som kan hjælpe jer på jeres færd. Vi har arrangeret, at I kan bygge en fælles portal på hellig jord. I skal bygge portalen ved vores anvisning ved minus 204 og minus 6, så den er let tilgængelig, men intet må kunne undslippe den. De tøver lidt, men den skal også se pæn ud. Fjerne flyver bort, I skælper stadig lidt. Okay, så det er noget med, at vi skal bygge en portal på et bestemt område. Skal vi lige tage koordinaterne igen? Øhm, det er minus 204 og minus 6. Okay, okay. Og hvad er vi på lige nu? Øh, så det er faktisk ikke så langt væk herfra. Og. Mm. Det er jo nok fordi, når vi bygger på talen, så linker den op til et eller andet specielt sted inde i nether. Uh, har Saki bygget ting og sager her? <laughs> Jeg tror, Saki han har lavet noget elektronik, selvom han snakker uh, snakkede om, at det gad at han ikke kigge for meget på. Men det har han altså lavet alligevel, i hvert fald lidt maskiner. Nå. Men uh, den skal vi så lave sammen med Psychro på et tidspunkt. Uh, så lad os bare finde et, en plads til den der. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. Det er sådan lidt svært at koordinere med, med sådan nogle uh, fælles quests. Men vi kan jo tage et kig på en af de andre quests, vi mangler. Vi mangler jo netop at uh, få fingrene i denne her sådan kæledyr, og det kunne jeg jo rigtig, rigtig godt tænke mig, vi, vi kigger lidt mere på. Jeg har bestemt mig for, at vi tager over i det kolde område herover, Fordi det kunne jo godt være, at der rent faktisk var mulighed for at finde en ulv derovre. Åh, oh, det er da et fancy, fancy hus, der ligger der. <laughs> Så sådan er det. Men det er altså vi tager over. Skal I sikre mig, at vi går det rigtige sted? Jeg har sat en marker derovre, den skulle gerne være grøn. Yes, ja tak, vi går efter den der. Kan vi tæle på den? Nej, kan vi ikke. Nå. <laughs> det kunne godt være. Godt, lad os se. Så går vi lige her ind. Øh, der er også rigtig fancy. Der var noget, der brølede af os. Det synes jeg ikke så godt om. Kan vi lige få lidt hop på, så vi kan hoppe over her? Nej, kan vi ikke. Nå. Ja, det var jo så ikke nogen smutvej, som jeg lige troede, det kunne være. Øv, bøv, bøv. Vi burde egentlig have haft sådan en... Øh, slim Øh, så vi rent faktisk kunne svinge os over uden de store problemer. Men øh, sådan en har jeg selvfølgelig ikke fået lavet. Så yeah. ja, ja, ja. Men vi håber, at alting går. Skal vi lige sætte skjoldet over? Øh, øh, kan vi sætte skjoldet herover? Tak. Jeg synes ellers, jeg gjorde det rigtigt, men det har jeg så ikke gjort. Nå. Men øh, ja, vi går altså over i det kolde område og håber på, at vi kan finde en ulv. Der er en ulv! Der er en ulv der! Yes! Sådan. Så skal vi bare lige finde ud af, hvordan vi kommer over. Øh, ja, Kom, sådan, så, så gør vi lige sådan her, yes. Samler lige lidt blokke her, så kan vi nemlig lige komme derover. Ulf, øhm, jeg synes, du skal blive derover, fordi vi to, vi skal være venner, har jeg besluttet mig for. Samler jeg lige noget af det her? Har jeg nogle blokke på mig? Jamen jeg har cobblestone, så laver vi lige en lille kobbelstående bro derovre. Ulf, bliv der, bliv der. Vi to, vi skal være venner, det har jeg besluttet mig for. Øhm, så kan det godt være, at du er uenig med det, jeg synes, jeg er ligeglad med. Fordi jeg har en quest der, <laughs> der kræver, at jeg er for dig som ven. Så sådan er det. Boom. Bum. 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 Og oh, den er væk. Kan vi lige zoome? Er den der, der? Nej, den er herovre. Den er herovre. Fint. Der var du. Godt. Prøv at høre. Øh, jeg kommer lige over til dig, øh, Ulf. Jeg fjerner lige det træ her. Så jeg lige kan komme hen til dig. Ja, fordi jeg har nemlig nogle sindssygt lækre kødben til dig. De er... Øh... De hjembragter det hele. Sådan der. Bum. Kom du herover. Så spiser jeg lige lidt, så kan du spise bagefter, er det er okay? Kan vi lige give dig sådan et der? Ja, så bliver du glad. Ja! Sådan! Så har vi simpelthen et kæledyr! Uhu! Øhm, vi kan desværre ikke give noget navn, for jeg har ikke noget name tag Men øhm, det er jo klart, som alle vores hunde, så kalder vi dig Kenneth. Kenneth. Øhm, eller hans... Kenneth hans navn, og hans kælenavn er Srena. Kom så her, Srena. <laughs> det, det, det forstår jeg godt, ikke? Det gør I ikke? Nå, det er så jeres problem. <laughs> okay, Kenneth. Nu skal vi lige have dig tilbage i basen. Skal vi se, om, kan du gå ordentligt? Eller skal vi lige lave lidt, lidt, mere, du kan gå på her? Jeg er sådan lidt spændt på, om vi kan få dig ordentligt tilbage her. <laughs> <laughs> her laver man en fin bro til ham, ikke? Kom du nu op alligevel, eller hvad? Ej, hvor er du nu henne, Kenneth? Går jeg lige ned til dig? Så kommer du lige tilbage, Tak. Der var Kenneth. Godt nok. Kom så her. Kenneth, nu skal vi. Åh, vente, vente, Det slår mig da lige. Vi kan da samle ham op af båden her. Det, det, det kunne man i hvert fald, mener jeg. Ja, kom du herover. Du skal op i båden. Kom så. Kom så over i båden, Kenneth. Kom så. Du er en god hund. God hund. Sådan, er den ind i båden. Kom så. Ja! Yeah. Sådan, var det vigtigt øhm, Så drejer vi lige rundt en gang Kenneth, fordi så prøver vi lige at sejle hjem Nemlig øhm, Så meget som vi nu kan sejle derhen af øh, Det kan være at vi lige skal have vores kort frem Så kan vi lige sætte noget den on, okay så skal vi bare gå efter den orange Den er Hvor er den orange hen? <laughs> Jeg kan ikke se den øh, Er vi på vej den forkerte vej? Er det, det du siger? Øh, er vi sikker på at den er fremme Sådan der, ja jeg synes, jeg gør mit bedste for at se den. Og det er derovre. Okay, kan vi, kan vi sejle rundt om her? Fordi så kan vi måske komme derover af. Det ville være rigtig, rigtig fint, hvis vi kunne det. Uh, vi kan måske lige tage mappet og kigge, hvor den sø går hen. Og oh, hvor den går hen. Vi her. Uh, vi kan godt sejle rundt om. Yes, det kan vi godt. Super. Så gør vi da bare det. Sent fedt. Har vi stadig... Uh ja, vi har stadig kendt med. Dejligt. Jamen altså, det gik nemmere, end jeg lige troede. Jeg troede faktisk, at der vil gå lang tid før, at vi så sådan en. <går> Måske ville vi støde på en bjørn, en isbjørn først. Det må næsten være over i det kolde område, og Saki har været over at finde den. Men øhm, jeg har jo også fået at vide, jeg søde mennesker, der ser med derude, at han, øh, han, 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 tog lidt, lidt skade. Øhm, så det var lidt tvivlsomt, om han rent faktisk kom tilbage i live. Men det er vi jo så glade for, at han gjorde. Så det er jo rigtig, rigtig dejligt. Dejligt, dejligt. Nå, men jeg sejlede den forkerte vej. Det er jeg nok. Det vil ikke undre mig, vel? Åh, vi kan godt sejle den vej. Okay, okay, lad os se. Herover. Ja, sådan. Jeg tror bare, I roer med, at jeg lige øh, sejler tilbage, så, så, godt jeg nu kan, uden at <laughs> komme det forkerte sted hen. Så er vi tilbage i basen, og øh, altså den der isbjørn, ikke? den har jo bare det her kæmpe bur. Det er jo klart at øh, Kenneth skal jo ikke snydes Bare fordi at isbjørnen den er sådan lidt farlig jeg skal gå derinde helt alene Så vi bygger da bare et hundehus til ham Det er det vi gør øh, var, det, var det bjørnen der, der, der lavede den lyd? Det håber jeg det var <laughs> Nu må vi se Hvis Saki han lige pludselig kan, kan Bygge sådan en kæmpe bur til en bjørn Så kan jeg også bygge et kæmpe hundehus herover. Lad os prøve at se der er, øh, der er nogen der er i gang med noget heroppe Hvad er det for noget? Lad os lige prøve at se øh, Community portal Står der Her opføres Hvad så med at opføre den <laughs> Okay Ja ja det kommer nok, det kommer nok. Øhm, Så er det måske ikke her At øh, hundehuset skal være Lad os prøve at se Hvor kunne vi så lave hundehuset øhm, Det er jo ikke sådan at der skal være Community ting over det hele lige pludselig Lad os se hvad med herovre Kan, kan, kan den være herovre måske Det tror jeg godt den kan Så skal vi bare lige finde nogle materialer til den Ja, det er rigtigt, Kenneth. Op og Det er rigtigt. Så min tanke er, at hundehuset skal være lige her, måske. Ja. Der er sådan en god plads, faktisk. Måske faktisk det her hjørne. Lad os prøve at se her. Den skulle så ikke være der. Nej. Nu lægger vi bare lige en skabelon til, hvordan det kunne være. Jeg tænker, at det skal være sådan. Sådan der, ja. Og så skal det være lidt mere aflangt. Godt. Her, måske. Sådan. Altså, det er jo ikke nogen kæmpe hund, så... Allerede her er vi i gang med at lave et forholdsvis stort hundehus Men det gør ikke noget, det gør ikke noget Kenneth skal have det bedste af det bedste Sådan er det Der Yes Bom. Godt så Så skal vi så se hvordan vi får en ordentlig fasong på herop. Nu gør vi lige sådan her Og lad os prøve at se Hvis vi så lige Gør sådan der Sådan der øhm, så er jeg spørgsmålet om jeg tror faktisk, det bliver udmærket, hvis vi sådan set bare gør sådan der. Mhm. Mm det er meget god for Der kan jeg kende der gå ind der. Det er ikke noget problem. Sådan der. Så prøver vi at gå med den. Jeg tror sådan set bare, at bygge sådan en lille smule af det, og så vende tilbage og vise, hvor langt vi kommer med det. Så jeg har fået bygget lidt mere huset her. I kan se, der er sindssygt meget plads herinde til at kende Han kan lige sidde her og kigge. Er det ikke dig? <laughs> Men jeg tænkte på, at skulle ikke også have et, et gulv herinde? Måske noget belysning? Gør vi lige sådan her. Så kan han sidde der nemlig. Men jeg tænker, at med sådan et hundehus, så er det også vigtigt, at man ligesom har noget, der indikerer, at det er en hund, der bor der, ikke? Så derfor så har vi et kødben over. Ja, yeah. Og så har jeg fundet en dør her. Se, så kan man lige åbne ind til Kenneth. Så, så, det er jeg sikker på, det bliver super godt. Men skal vi ikke prøve at se, om vi kan få ham herind? Jeg er sikker på, at han bliver super glad. Eller det kan også være, at han ikke gør det. Det finder vi ud af. Kom her, Kenneth, Kom. Nu skal du op prøve dit hundehus. Hvis du vil. <går> Se om vi kan få ham ind. Gå gør vi, vi nødt til at fjerne væggen her, for at kunne gøre det ordentligt. Sådan her. Kom du her, Kenneth. Kom du ind. Ja. Graver jeg lige ind her. Ja. Kom så. <går> Står bare og kigger, han gør ikke noget. Du skulle du ikke gå ind ad døren, Kenneth? Kan du ikke gå ind, eller hvad? Er det? Så fjerner jeg da bare de døren. Kan du gå ind, du? Jamen, det er jo ikke noget med døren at gøre. Han er bare doven, han gider, ikke? Så nu sætter vi ham ned, og så skubber vi ham ind. Ja, det var så ikke så godt skubbet, det der. Sådan, så skubber vi ind. Ja, yeah. godt. Super, så skal vi lige have døren på. Der, og så skal vi lige sørge for at indevæggen bliver sat på igen. Havde vi noget, øh, nogle flere dem? Vi havde nogle flere stumbliks, lige præcis. Godt. Så prøv sådan her. Smukt. Men måske skulle vi også have et vindue i til ham, så han kan kigge lidt ud. Ellers kan det måske godt blive sådan lidt, lidt mærkeligt at sidde derinde og stige alt for meget. Sådan der. Kan jeg så komme ud? Ja, det kan jeg så ikke. Nå, så gør vi sådan her. Ja, yeah, baby. Godt. Måske skulle han også have sådan nogle planter, ligesom vi har Øhm over i vores husdovre Det tror jeg også Det tror jeg også han skal have nemlig Sådan der Jamen altså nu sidder han derinde Skal vi lige kigge til ham men det er godt Det er godt Ja Så sidder du der kigger Sådan Så kan du lige Sådan lidt mere ind der Det er fint Så får jeg lige lavet nogle vinduer til dig øh, man kan så ikke rigtig se dig <laughs> Men øh, Hvad så hvis vi fjerner den her busk her ja? vi, vi laver lidt anderledes her Sådan her ja du får dem der, og så kan man gå hen, og så kan man kigge ind til ham her. Sådan da. Sådan da. Det må, det må vi lige arbejde lidt med. Men der skal i hvert fald være lidt, øh, lidt, beplantning og så videre, så det kan jeg lige gå og arbejde lidt med her. Lige få lidt torches på. Der skal også nogle torches her, så der er godt lyst op herinde. Han skal jo ikke have sidde i mørke ham. Frækker den der. Hvad med taget? Skal det også have noget belysning? Det skal det nok, ikke? Det er godt. Skal vi lige sikre os, at vi har lyst ordentligt op? Ja, jeg tror også lige, at vi lyser lidt op bagved her også. Vi har ikke lyst til, at der er listet sådan en creeper ind på ham. Det vil være synd for Kenneth. Der. Sådan der. Måske skulle vi lige gøre lidt mere ud af det her. Sådan der. Ja. Sikker på. Ej, der er jo helt rødt herover. Det går ikke. Hvorfor er det helt rødt der? Der kan jo ikke spore noget der alligevel. Hvad så, hvis jeg lige fjerner Gør sådan der. Fjerner de der. Det er jo helt mærkelige nogle af de der. Hold op gør vi sådan her. Prøver du lige sådan en på. Godt. Så, så er det sikkert rigtig fint. Yeah baby. Sådan der. Så er det meget bedre. Nu kan vi kigge ind til Kenneth nemlig. Jeg lavede vinter på begge sider. Fordi så kan man bedre kigge ind til ham. Jeg synes det fungerer lidt bedre på den her måde. Øhm, så kan det godt være at vi ikke helt har sådan nogle planter. Altså vi kunne godt forsøge os med at sætte planter her for eksempel. Øhm, det kunne vi godt forsøge os med. Men på den anden side. Jeg ved ikke rigtig om det er sådan... Vi, vi prøver Jeg ved ikke om det bliver godt Men vi kan se at Lad os se Så gør vi sådan der Godt Vi skal have fire af dem nemlig Super duper Lad os prøve at se her Der Der Åh oh, det tror jeg faktisk bliver ganske udmærket der um, Og så kan vi bare hæve torchene Så de sidder deroppe i stedet for Og så sætte nogle planter her Det er jo klart at han skal have nogle mandige planter Hvad med de der Kan vi ikke have sådan nogle der Nu kan lige prøve at se Ja, men det er super smuk, den der. Hvad med en anden farve plante, måske en, en lidt mere mandig plante også? Den der for eksempel, tager vi lige den. Der er jeg sikker på, at kende gerne må få den. Sådan der. Jamen altså, er det ikke smukt? Så bruger Kenneth her simpelthen. <laughs> kan vi egentlig lave en skål, en madskål? Lad os prøve at se. Øhm, problemet er, at det her søgefelt er sådan væk. Øhm, det virker stadig sådan semi, hvis man rammer rigtigt sådan der. Så tror jeg, at at det hele er, lad os prøve at skrive b o w -E l ah, Det virker altså ikke helt. Det gør det altså ikke. Øhm, det skulle være blevet løst, men ja, jeg ved ikke hvorfor, det ikke, hvorfor det ikke er løst helt endnu, det der med, vi ikke kan søge. Uh, jeg har set, at Jens, som er ham, en af dem, der står for det, han har skrevet, at det skulle være løst, men det er det altså ikke. Okay, bol her. Mm -hmm. Der kan vi have en mix. Vi kan have den der for eksempel. Men dem kan vi nok ikke sætte på jorden. Hmm. Jeg kunne ellers godt tænke mig, at vi kunne placere dem. Mixing bowl, kan vi måske placere den? Øhm, jeg prøver lige at lave nogle af dem, og så se om vi kan sætte dem på jorden. Jeg undersøgte det her lidt med skål. Vi kan ikke lave noget, vi rent faktisk kan sætte noget på jorden. Så i stedet for, så tror jeg bare, at vi laver sådan, hvad det normalt er en potteplante. Og så bruger den som en form for fra madskål til Kenneth derovre. Vi skal selvfølgelig også have et skilt på, så folk ved, at det er Kenneth, der bor derovre, det er klart. Men lad os prøve at se her. Sætter vi en madskål her, så har han lige en madskål. Dejligt. Og skal vi prøve at se, om vi kan lave et skilt? Har vi nok til det? Øh, eller skal vi lige fælde noget træ? Jeg tror, vi skal fælde noget træ. Jamen altså, det er typisk. Så er man ikke engang nok til at lave et lille skilt til Kenneth. Det er typisk. Så er det godt, at der lige er nogle træer her, vi lige kan fjerne. I hvert fald noget af dem. <laughs> Hvis ens øksekke går i stykker. <laughs> Jamen altså, det, det går vi da ud af. Det gør det altså. Sådan der. Men det der er blevet et udmærket lille hundehus der. Det var jo en del af de quests, vi skulle klare, så det kan jo ikke være meget bedre end det. Der. Der. Godt. Sætter vi lige et skilt. Øhm, her bor. Ikke bog. Her bor Kenneth. Kenneth, øhm, skal vi lige gøre sådan her, øhm, han må gerne fodres, os, sådan der, super dejligt, Boom! så ved vi, at det er Kenneth, der bor her, sindssygt lækker. men skal vi ikke lige tage kigge på questbogen en gang, øhm, fordi hvis vi kigger på den, så har vi opgavebogen, vi har bygget et hus, den er klaret. Vi har lavet en farm, vi har tæmmet et husdyr, vi har fået fuldt hjernearmor, det har vi gjort før. Og vi har hjulpet naboen, fordi Saki har vi hjulpet. Altså man kunne godt sige, at vi måske kunne prøve at hjælpe en anden end Sake, men i det store hele vil jeg sige, at vi sådan set har klaret de quests, der er i den her bog. Det eneste vi sådan set har tilbage, det er... Den nye questbog med Psychro. Mm -hmm. Men som sagt, nu ved jeg ikke lige, hvor jeg fik lagt den hen, jeg lagde den i en eller anden kiste. <laughs> uh, var det der? Blasfemi. Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver, desværre. Jeg kan ikke lige... Um, det er lidt svært at koordinere uh, med sådan noget her. Så det, det må vi se på. Det bliver lidt hen ad vejen, når det lige passer ind. Så vi må se på det. <laughs> Men i hvert fald, jeg ved næste gang... Uh, I næste afsnit, der kommer for mig, af, der skal vi i hvert fald have en ny begravelse. Om jeg skal være præst igen, det ved jeg ikke. Men der er i hvert fald nogle stykker, der er døde herindefra, og uh, de bliver selvfølgelig skiftet ud. Uh, men de andre skal selvfølgelig begraves først. Mens jeg lige samlede materialer til Kenneths madskål, så har jeg mistet lige noget liv, så spørgsmålet er, om vi farm har Sakke lavet en farm. Eller er det bare vores farm, der hele tiden har været her? Lad os lige prøve at tjekke det ud. Det er min farm, den der, ja. Jeg ved ikke, om Saki har lavet noget andet. Han sagde godt nok, at han havde planer om at lave et eller andet i forlængelse af det her måske. Men um, det kunne vi jo godt kigge på. Lad os prøve at se. Prøver lige at kigge her, om der skulle være noget hernede. Der står en der. Um, slår vi lige på, så ringer jeg ved lidt liv. Mm -hmm. Men det er den farm, jeg har bygget. Ser. Det ser ikke ud, som om der er så meget mere. Nej, okay. Så lukker vi lige op her, indtil jeg får lidt mere liv. Sådan der. Så går vi lige ind til Kasper. Han står der Kom så Kasper Yes Og så er vi fuldt liv igen Lad os prøve at se Det kan godt være Sange har bygget noget Den her vej Det skal jeg ikke kunne sige øh, Førhen var det bare en lang gang Og det tror jeg stadig det er Ja Okay Jamen, jamen så ved vi det øh, Jeg tror måske bare at Der er sat et skilt op Sådan er det Det er også okay Fint Vi har <laughs> i hvert fald fuldt liv igen Og det er super lækkert Men øh, jeg vil egentlig runde episoden af her og øhm, sige, vi fik jo klaret det, der var meningen, vi skulle klare i dag, og det var super lækkert. Hvis du nød det her afsnit, så er du meget velkommen til at smide et like. Kunne du ikke lide det, så er du selvfølgelig også velkommen til at smide et dislike. Ellers så håber jeg bare, at du vil se med i en af mine andre videoer. Vi ses. Hej hej.